Jeg gemmer mig her. Vi finder hinanden, når vi er gode. Hvorfor kan vi ikke gemme os sammen? Vi har udmattet el. Jeg forstår ikke, hvorfor de er efter os. Kom nu bare afsted med jer. Det skal nok gå. Du er okay. Vi er okay. Solen er så rød, mor. Og skoven bliver så sort. Nu er solen død, mor, og dagen gået bort. Ræven går derude, mor, vi låser vores gang. Kom, sæt dig ved min pude, mor, og syng en lille sang. Valdemar, det er altså ikke fordi, jeg ikke kunne lide dig i al den tid. Jeg har bare haft det så mærkeligt, siden vi kom hjem fra den sommerskole. Vi har jo altid været sammen, og pludselig var vi ikke, og nu... Det er okay. Jeg tror bare ikke, at... Jeg tror heller, vi må finde et bedre sted at gemme os. Kom. Hør den lille kat, mor, den miaver og vil ind. Mårene og ternerne har ingen sted at bo. Hør nu synger stjernerne, de synger mig til ro. Spil herude. Op ad det tøs. William, Ingrid, er det dig? hvad laver du her? Jeg blev sendt ud for at finde en gravid ung kvinde med lyst hår. Hun holdt mjøde skjult. Blev det bekendt? Hvad vil de gøre ved mig? Det er svært at sige, Ingrid. Du er nok heldig for at overleve. Au. At du mener... Er det... Dit, der har ikke været andre. Ja. Kom. Er du okay? Ja, det er bare... Au. Hvad sker der? Ingenting. Skal du ikke tage mig med? Jo, det... Jeg vidste jo for helvede ikke, det var dig, vel? Hvordan kunne det være så dum, Ingrid? Jeg troede ikke, det ville blive opdaget. Du havde hende skjult i flere måneder. Hun var bare et barn. Hun kunne ikke godt for, at hun var født med brune øjne. Hvad? Hvad? Hun var bare et barn. Hun er henrettet nu. Valdemar, jeg er bange. Shh. Tror du, de finder os? Jeg ved det ikke, Ellen. Men vi er nødt til at være stille. Jeg tjekker lige, om jeg kan finde Ingrid. Nej, hun sagde, at vi skulle finde hinanden senere. Hun skal ikke være alene. Jamen, så går jeg med dig. Nej, lige her. Hvad er det så her? Hvad hedder du så, min ven? Ellen, Hvor gammel er du? 14. Hør her. Der er altid hvad vi leder efter. Men jeg vidste nødt ikke at forgæves. Min lille soldat kan hver dag være den sidste. Slip hende nu! Simpelthen det. En match, en lille horunge. Slip den der, fandme mister et øje. Slip hende! Kom her, Ellen. Du tror ikke alvorligt, jeg er bange for dig, vel? Her. Læg den fandme, hun kommer til skade. Lad min søster gå! Så vil jeg af med ham. Ærgerligt, det skulle gå så vidt. Hvad er det, du vil? Du er 14 år. Ikke dum. Hvad mener du med, at hun er blevet henrettet? Er du ikke dum, Ingrid? Hun er ikke gemt sig. Du vidste du også godt, det til. Skal jeg så stø nu? Det ved jeg ikke. Hvor er din familie hen? De er taget hjemmefra. Er der andre, der kælder? Nej, Ingrid, din straf bliver kun hårdt, så bliver med at lyve. der er ingen andre. Okay.
barnet. Hvorfor skrev du ikke? Du har nok at tænke på, og du ville desuden også blive straffet, nu var jeg eftersøgt. Du skal ikke beskytte mig. Er du sikker på, at der ikke er andre hernede? De har intet gjort, William. Skån dem. Hvem? Tvillingerne. Mine søskende. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. De har gemt sig på min kommando. Ingrid, jeg kan miste mit liv på det her. Men du har jo kun sendt dig til for mig. Hænderne frem. Jeg er ked af det. Det er, hvad der sker, når man gemmer sig i en kælder. Man kan nemt blive anklaget for noget. Jamen, jeg har ikke brugt nogen nagler. Hvad kan du så gemme dig på den her måde? Jeg tror, at lyden også tog dig stærkest. Gør det nu ikke sværere, end det er. Hvis jeg er en mild hjørne, så skulle jeg da måske. Men din bror derimod, han prøvede at slå mig ihjel. Du står i gæld til mig. Så gør vi på en hård måde. Det er ikke sådan, vi skal behandle vores fanger. Jeg gør, som det passer mig. Hvem er hun? En anden hurven. En lyst hår. Fandt du hende? Der er ikke den der kælder, hende du står med der. Altså, det vil nu fri. Hende og bror gemte sig. De er anklaget, de skal indleveres. Hendes bror? Tror du bare, skal lade dem være? Du har ikke lidt lært sig alligevel. De skjuler noget. Vi skal tilbage til vores oprindelige opgave. Vi skal finde en lyshøj og holde jødens gennem. Hvis hun ikke her fik på vildspor. Er der noget spor af hende? Hun er her ikke. Så jeg mindst, han er sjov. Hun er kun et barn, Hans. Men gå. Fint. Så drengen, der skal afsted. Vi ved ikke gerne, hvem du stod, hva'? Hans, skal vi virkelig... Kender du de her børn? Nej, hvor skal jeg kende dem fra? Ja, det ved jeg virkelig heller ikke. Men vi er så opsat på at beskytte dem. Det er kun børn. Så drengen, der skal afsted. Trækker han vejret? Jeg slår ham bare ud. Rolig nu. Skal vi virkelig de her børn med? Enten tager vi børnene. Ellers tager jeg både dig og børnene. Er du med? Ja. Så lad os komme afsted. Vent lidt. Hvem er Ingrid? Svar for helvede! Er du sikker på, at der ikke er flere? Jeg er helt sikker. Hvad fanden fanden synes du så om? Ikke noget, ikke andet. Kald på hende igen. Hun lyver. Men er du sikker på, at du ikke ved, hvor kællingen er? Jeg har jo sagt, der ikke er nogen hernede. Kom så, skat. Kald på hende igen. Ingrid. Tror du kunne høre det der? Du skal ikke lade noget med mig. Kald på hende igen! Jeg skal lære dig, det bror, hvad der sker, når man ikke gør, som der bliver sagt til. Hans, nej! Ingrid, hvad laver du? Nej. Vi henretter alle sammen. William. Hvordan skal det til? William! Ikke nu for helvede, Ingrid! William! Hvad? Vi vender på. Jeg forstår ikke, hvad der sker. Skud, der vækker dig, startede Ingrids fødsel. Men hvem skød, og hvorfor hjælper du også? Ingrid skød ham med min pistol, og det er mit barn. Flere spørgsmål skal gå i gang. En af jer finder Ingrid, hun kan bide i. Vi må ikke lave for meget larm. Hvor bliver du af, soldat? Jeg hedder William. Her, bid i det her, hvis du får brug for at skrive, okay? William, find noget vand til hende. Hvor? Du har ikke eftersøgt nu, bare find noget. Du har en del at forklare senere, men lige nu skal vi i gang. Tag en dyb indånding. Nu? Det er tid. Smuk. Ja, meget. Er der nu nogen, som gider at fortælle mig, hvad der sker? Valdemar! Hvad vil du gerne vide? Du sagde, det var dit barn. Den tager vi, når du bliver lidt ældre. Jeg er 14. Så ved du godt, hvordan sådan noget fungerer. Jeg vil bare vide, hvor I kender hinanden fra. Jeg har aldrig set dig før. Vi kom aldrig ind til hinanden. Vi gik
kun ud. Så I var kærester, og så forlod du hende? Det er kompliceret. Vi tager den senere. Er der mere, du gerne vil vide? Skal vi dø? Har du tænkt dig at tage os med? Hvis jeg gjorde det, ville jeg selv dø. Min makker blev dræbt i mit våben. På den anden side er det ikke rigtig lige, hvilke andre muligheder jeg har. Det må du altså undskylde. Men han havde tænkt sig at slå Ellen ihjel, og det kunne jeg ikke tillade. Jeg forstår godt, hvorfor du gjorde det. Du har bare sat dig selv som en meget svær situation. Ellen, kom lige. Er der noget galt? Er du okay? Hvad? Jeg har ikke glemt, hvad der skete, før han slog mig ud. Har han... Kan vi ikke bare glemme det, Valdemar? Ellen, hvad gjorde han ved dig? Hvis det svin... så fortjener han en langt værre skæbne end døden på den måde. Jamen, han rørte mig ikke. Ingrid, hun kom og stoppede det hele, før han havde rørt. Også ham William, han kom og stoppede det hele. Det svin slog dig? Hvem fanden slår på en pige? Men jeg har det fint. Din arme? De blå? Manden er jo sindssyg! Han var sindssyg. Og jeg har det altså fint. Hvis du ikke snart slapper af, så får du en kindermatcher. Undskyld. Men bare tanken om, at jeg er bare glad for, at du er okay. Vi må hellere gå ind til Bjørn. Hvad gør vi så nu? Alt kan ikke blive fundet.